Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en slime video, og hvis du er ny, må du meget gerne gå ned og like eller subscribe. Så lad os egentlig bare gå i gang. Så den første jeg har, som jeg har, jeg filmer ligesom alle mine slime, men den første her, som jeg har vist i en af mine videoer, det er jo den her. Du kan lige prøve at åbne den. Sådan der. Det er den her, som jeg har lavet en video med. Så den her har vi. Det var en. Det er det slim her, man ikke rigtig kan få noget. Og den næste, jeg har, det er den her. Der er lige lidt skidt her på toppen, men ja, her. Ja, så har vi den lyserøde her med de der unicorn skins her, hvis man kan se dem. Og den næste vi har, det er simpelthen denne her. Det er lidt den samme. Den ser meget smeltet ud. Den er bare ikke helt. Den er faktisk klister, men den er meget god. Så. Og den jeg prøver det, den her. Så den her. Ja. Ej, der er sten på den. Nå. Jeps. Sådan der. Har ikke en særlig pæn farve, men det er bare hvordan den er, ikke? Den klister faktisk ikke så meget med mig. Nå, ja, jeg har den her, som I har set. Og den næste. Det er den her. Der er ikke noget i sådan. Sådan her ser den ud. Den her er så god. Den er bare ikke sådan. Den er strækkelig og det hele. Jeg har faktisk selv lavet den. Skriv noget i kommentaren, hvis I gerne vil vide, hvordan jeg har lavet den, fordi ja, så kan I også prøve at gøre det godt, men jeg skal nok lave en video. Skriv i kommentaren, om jeg skal lave en video, hvordan jeg gør. Ja, den her. Så har vi også denne her. Det er faktisk lidt af den samme, som I kan se. Der er bare lidt farveforskel, hvis I tager den der og den her. Ja. Nå, lad os prøve den her. Det er noget med den her, altså. Åh, den er god.
just started coming. Jeg tænker, at jeg faktisk gør den her lidt mere bred. Så nu, der går jeg lige. Jeg tager jeg lige hurtigt over på mit emblemale, hvor det er en hest, der er der. Ja. Sådan der. Og så tænker jeg faktisk, at vi skal prøve at farve den her lidt mere rød i det. Ellers tror jeg. Ja. Den her frugtfarve her. Sådan der. Ej, nu fik jeg lidt på mine hænder. Ja. Den har en lidt anden farve nu. Prøver den lige noget bølgen igen, så der er lidt mere. Så nu har den den her farve. I forhold til før. Den synes jeg faktisk er ret pæn. Ja. Nå. Jeg synes også, at vi skal prøve at... Der var noget. Jeg synes også, at vi skal prøve med den grønne her. Lige finde ud af, hvad der, er, der sker for den. Se. Jeg prøver lige at tage den ud her. Den er jo ret god. Jeg tager lige min. Åh nej. Nu kom der lige så rød i. Nej. Det kan man ikke se nu. Ja, det er lige meget. Og så kan man lave sådan et lille hul. Putter vi lige der. Det er sjovt, fordi den er også mega strækkelig. Den siger bare ikke sådan en klik, når man, eller den siger jo klik, ikke? Men altså, når man gør sådan her, altså... Åh, der sagde det. Jeg har faktisk tænkt mig at farve. Denne her, nu skal vi se, vi tager lige den her noget gønne igen. Jeg tænker, at vi tager lidt fra af den her, og så laver vi den lidt, jeg ved ikke, om jeg vil med den her. Så vi tager den anden, den her. Den tager vi. Lige sådan her. Sådan her tilbage, men det kan blive så meget. Og så tænker jeg, at vi... Åh, det er grønt.
Det er helt grøn. Jeg ved faktisk ikke om den. Fordi den har hele tiden været lyserød. Jeg har bare den her røde frugtfarve, som der gør, at den bliver lyserød nu. Putter jeg lige sådan der. Putter lige lidt mere i. Ej. Nå, der lå noget på bordet. Der lå noget på bordet. Den her, den er ikke så strækkelig. Sådan der. Åh nej. Bliver den her også lidt klistret. Jeg filmer lige herovre, fordi... Der. Som I kan se, så bliver den her sådan lidt klistret nu. Så jeg putter lige lidt kontakten til beskid. Så kommer jeg måske også til at filme hjemme hos min far i morgen, fordi der kommer jeg hjem hos min far. Den er stadig klistret. Jeg tager lige lidt med. Hvis vi prøver noget... Ej, den klister meget. Ej, det begynder at blive god nu. Hvis vi prøver at tage den her... Og blande de der to sammen. Der skal skære meget af det her. Der var bare heller ikke kommet for meget i. I skal høre nogle selv mine søskende. Men det tænker jeg ikke så meget. Nå, ja, nu tænker jeg bare, at vi siger tak for den her video, så hej hej.